Allerede dengang jeg var lille, mærkede jeg trangen til at pille. Og selvom far han gav mig en på trynen, lå jeg glad og sang med min lille hånd under dynen. Jeg vil være seksuel, ikke med dig, men med mig selv. Jeg vil have min krop, den er vidunderlig. Han vil være seksuel, ikke med os, men med sig selv. Og det synes vi er noget svineri. Og så gik jeg hen og blev forlovet. Hvad for noget? Men en dag så blev det lidt for våbet. Ud med sproget. Og da Gy der stod i negligé, Vi vil se, vi vil se, vi vil se. hørte hun mig synge, imens jeg sad på bidet. Og hvad? På bidet hedder det. På bidet. Jeg vil være seksuel, ikke med dig, men med mig selv. Jeg vil have min krop, fordi den er så smart. Han vil være seksuel, ikke med os, men med sig selv. Men så har vi et massageapparat. Og så blev jeg ansat i et fængsel for at få en mere naturlig længsel. Men inspektøren var en værre en. Er han, der bor i Brøndby Vester, kedelig og gun til magle, og som hedder Sten? Ja, det er ham. Så jeg låste cellen, og så gik jeg rigtig til. Hvor fanden kender I ham fra? Jeg vil være seksuel, ikke med dig, men med mig selv. Jeg vil have min krop, fordi den er så sund. Han vil være seksuel, ikke med os, men med sig selv. Men så har vi vores gamle fængselshund. Og nu er han lykkelig og hjemme. Han er blevet præsident i håndarbejdets fremme. Derfor kønner han den rette ånd. Vi får fred på jord, hvis vi giver os selv en hånd. Kom og vær lidt seksuel, ikke med andre end jer selv. Det er faktisk meget bedre end I tror. Kom og vær seksuel, ikke med andre end jer selv. Og så bliver der alt og fred på vores jord. Og så bliver der alt og fred på vores jord. Og så får vi en